Hvad er mit bedste juleminde? Jeg vil helt klart sige, at det er, at hver år, der ser vi det her Disneys juleshow hos min familie, og det har jeg gjort siden jeg var helt lille. Så et af mine bedste juleminder er klart, at familien samles og ser det her juleshow gang på gang på gang. Men det er bare noget spændende, helt specielt. Det glæder mig også til. Hvad er mit bedste juleråd? Den er svær, men et juleråd, jeg kan give, som jeg har meget svært ved selv at følge, det er at prøve at undgå at julestresse alt for meget. Det er en af de ting, som ingen er så godt af, det er jo stress. Og hvis man kigger ud i gaderne i julen, så synes man ser folk alle vejen, der bare stresser. Og det synes jeg, man skal prøve at undgå, og i stedet for at prøve at gasse af og slappe af. Det er jo en tid, hvor man skal hygge sig og have det godt. Hvad ønsker jeg mig i julegave? Jeg ønsker mig et nyt ur. Jeg har besluttet, at det er på tide, at jeg får et nyt ur. Så det er, hvad jeg ønsker mig i år.